Var det en far, som altid fejrer sønnens bursdag efter år, har blåst ud lysene. Pludselig sagde sønnen hans til sig selv. Tak. Tak, mamma. Tak, papa. Tak, bror, og farvel. Onkel faren, han som hørte det, blev forvirret. Og spurgte, hvorfor du sagde, farvel, onkel, hans søn svarede. Jeg ved det ikke, sir. Jeg bare pludselig næste dag fik familien besked om, at næste dag fik familien nyheden om, at onkel virkelig døde. Hans far troede, det bare var en tilfældighed at næste år har barnet bursdag igen etter. Og har blåst ud. Lysende sagde barnet, tak, mamma, tak, papa, og farvel, bror. Og næste dag hans bror døde. Også hans far var forvirret og begyndte at indse, at sønnen kunne forudsige døden i det følgende år. Igen sønnens bursdag, et år, har blåst ud lysende, sagde han igen. Tak, mamma, og farvel, papa, hørte det. Faren blev chokket, fordi han troede, han skulle dø. Næste dag, han bestemte sig for ikke at gå på kontoret af frygt for natten, da hans kone kom sent hjem. Spurgte faren, hvor hun kom fra, hvor hun netop havde kommet fra, svarte kone. Jeg var i begravelsen til chefen min.